Forestil dig følgende situation. 3 voksne personer sidder foran en skærm, dybt fokuseret og samtidig synligt spændte. Det er hverken et spil eller et tilfælde. Det handler ikke om held. Det her er trading, udført med præcision, baseret på data og drevet af avanceret teknologi. Disse mennesker er ikke professionelle investorer. De arbejder ikke i finansverdenens top. De er helt almindelige mennesker, som dig, som har valgt at bruge ComoTrade Eye, en smart platform, der gør det muligt at investere som en ekspert på globale råvaremarkeder som guld, olie, lithium, kaffe, hvede og mange flere. Du behøver ikke være økonom. Du behøver ikke bruge flere tusinde kroner. Du skal blot registrere dig, vælge din strategi og lade systemet arbejde for dig. Døgnet rundt. 1. 24/7 markedsovervågning. ComoTrade. Analyserer globale markeder hele tiden, 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Systemet holder øje med økonomiske tendenser, politiske nyheder, produktionsdata og ændringer i udbud og efterspørgsel. Baseret på disse informationer sender det præcise købs- og salgssignaler, når timingen er rigtig. 2. Automatisk handel uden ventetid. Så snart en god mulighed opstår, reagerer systemet lynhurtigt. Handler udføres automatisk baseret på de parametre, du selv har indstillet. Ingen følelser, ingen tøven, ingen menneskelige fejl. Kun datadrevne beslutninger. 3. Passer til alle, fra nybegynder til erfaren. Uanset om du er ny i trading eller har tidligere erfaring, kan du bruge ComoTrade Eye. Vælg din risikoprofil, test dine idéer i demo-modus og lær mens du handler, uden at sætte rigtige penge på spil i starten. Det er sikkert, fleksibelt og udviklet til alle niveauer. 4. Intuitiv platform, tilgængelig på alle enheder. Ingen installationer er nødvendige. ComoTrade Eye fungerer direkte i din browser, på computer, mobil og tablet. Du kan følge din portefølje og reagere når som helst og hvor som helst. 5. Gratis demo. Lær, før du investerer. Ikke klar til at risikere penge? Brug vores demo-modus, hvor du kan lære systemet at kende og teste strategier uden pres og uden risiko. Det er det perfekte læringsværktøj. 6. Kom hurtigt i gang på under 2 minutter. Gå til comotradeeye.com og registrer dig med navn, e-mail og telefonnummer. En minimumsinvestering på 250 euro er alt, hvad der kræves for at komme i gang. Processen er hurtig, enkel og tilgængelig for alle. 7. Ingen skjulte gebyrer. Hos ComoTrade Eye er der ingen skjulte omkostninger, ingen gebyrer ved indbetaling eller udbetaling. Du beholder alle dine gevinster og hæver dine midler, når du vil, helt uden besvær. 8. Sikkerhed og beskyttelse. Vi anvender stærk kryptering, 2-faktor login og sikre forbindelser. Platformen understøtter betalinger med kort, bankoverførsel og kryptovaluta. Alt er beskyttet, og alle transaktioner er gennemsigtige. 9. Pas på kopier og falske sider. På grund af platformens popularitet er der opstået kopier, som udgiver sig for at være os. Brug aldrig andre links end det officielle i beskrivelsen. Kun her får du adgang til den ægte platform. Råvarehandel er fundamentet i verdensøkonomien. Med ComoTrade bliver det muligt for alle at deltage. Byg din økonomiske fremtid med et system, der arbejder for dig, selv mens du sover. Deltag i revolutionen i dag.